Ja, Marvis Bisgaard, når du vender dig rundt og kigger på de dansere derovre nu, hvad har du nogle følelser væk af det dig? Ja, men jeg bliver bare så glad. Altså, det er jo klisé og alt det, man har at sige her, men det er fedt. Vi har kæmpet hårdt for det. I går var vi rimelig meget nedsækken. Det var ikke sådan, man troede, vi skulle stå her. Så det er mega fedt. Vi står fandme sammen i dag. Undskyld, vi sprog. Det er modtaget. For to år siden, der vandt I DM-guld sidste år, var sådan lidt øvesæson for jer. Hvad betyder det at komme tilbage med det her? Jamen, det gør jo bare troen på os selv, den løftes lidt mere, og så forhåbentlig i den sidste halvdel, så kan vi være med til at være med en helt sjov ende der også. Det er håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.